Camilla har i sit bachelorprojekt sat fokus på lærerens rolle og i samarbejdet mellem formidlingsinstitution og skoler. Hvad synes du, jeres vigtigste rolle er? Ja, vores vigtigste rolle her i skoletjenesten i Zoologisk Have i forhold til skoleeleverne er at udvikle gode undervisningstilbud, så eleverne kan få deres egen viden i spil i undervisningen i skoletjenesten. Men udover det, synes jeg også, at vi har nogle andre roller. Vi har nogle vigtige roller i forhold til læreren, fordi det er utroligt vigtigt, at eleverne de både forbereder sig og efterbehandler et besøg i Zoologisk Have. Et besøg i en skoletjeneste kan ikke stå alene. Det kræver en forberedelse og en efterbearbejde, så det rent didaktisk kommer til at hænge sammen i en større sammenhæng.